Lad os kigge på, hvordan du skaber 45% vækst i din forretning på bundlinjen, alene ved at bruge mere salg. Udgangspunktet, det er en virksomhed, der leverer nogle materialer og nogle lønomkostninger i forbindelse med, at de sælger en ydelse. Her der er der en salgspris på 1000 kroner. De skal levere nogle materialer, de skal levere noget løn. Det koster 775. Så er der en bruttofortjeneste på 225 kroner. Virksomheden har faste omkostninger, husleje, lys, vand, varme, forsikringer på 200 kroner og har dermed et overskud på 25 kroner, eller det der svarer til 2,5%. Det sjove ved mersalg, det er, at bare 5% mersalg, det vil i det her tilfælde resultere i, at virksomheden nu sælger for 1050 kroner. Der skal selvfølgelig betales noget mere for materialerne, hvis vi leverer lidt mere materiale, eller vi skal bruge lidt mere tid på at montere det. Så har vi en materiale- og lønomkostning på 814 og en bruttofortjeneste på 236. Det rigtig interessante, det er, at de faste omkostninger, lys, vand, varme, forsikringer, alle mulige andre faste omkostninger, hvis vi genererer mere salg, så er de faste omkostninger stadigvæk 200 kroner. Det er nemlig rigtigt. Og det betyder, at nu går dit overskud fra 25 til 36 kroner. Og det svarer til, at dine 5% på toppen nu er blevet til 45% på bundlinjen. Og det er det, der gør mere salg så super interessant at fokusere på. En gang imellem, når jeg holder kurser, så vurderer virksomhederne rent faktisk, at 5% det er uambitiøst. De kan snilt sælge 10% mere i mersalg. Og det bliver regnstykket ikke dårligere af, for det betyder, at vi nu sælger for 1100 kroner. Vi har 247 i bruttofortjeneste. De faste omkostninger, det er rigtigt, de var stadigvæk 200 kroner. Det giver altså en forskel fra 25 til 47 kroner på bundlinjen, eller det der svarer til 88%. Vel at mærket, hvis vi kan omsætte 10% mere. Med bare 5% mere salg, så skaber du altså en vækst på 45% på din bundlinje. Og det er det, der gør mere salg super interessant. Jeg glæder mig til at høre fra dig, så vil jeg gerne tage en uforpligtende dialog med dig om, hvordan du kan skabe mere salg i din forretning. Rigtig god arbejdslyst.